Den tremastede bark Ceylon sank 21. december 1908 efter en kollision med damperen Novo. Ceylon havde en last på 480 tons kul ombord, der senere blev forsøgt grappet op. Stævnen peger i dag mod øst, og bunddybden omkring vraget er ca. 20 meter. Midtskibet rager kun op til en meter over bunden, men både stævn og agterparti er mere velbevaret. Der er altid masser af liv på Ceylon, både store torsk og sej og fladfisk, og Ceylon er således også et yndemål for sportsfiskere.